a wonderful morning. Wonderful morning. Ice cold. Ice cold, yeah. We are shooting geese with... with archery equipment, trying to shoot some geese. Difficult, because we have the sun right in our eyes. Yeah, it's not too easy. Tag den der til det. Stærk den, den. Hold fest, hvor det går. Kom, lad os få ind og lande igen. Dennis, der kommer den nækkel der. Kommer lige op i solen nu. Øj, hvor er det godt, mand. Den er færdig, ja. Den er perfekt skudt. Der kommer fire ind udefra. Nå, hvad siger I så? De to første kanater er skudt med bue. Det kan man næsten kalde et dublé. Det er lige før, du var en dublé. Det er faktisk samme flok. En enkelt en, den der. Er du ved at være klar? Ja, jeg er klar. Stærkt ind den. Så vind lige. Kom bag ved os, Dennis. Lige bag ved os. Kom lige der. Godt nok. Yes. Det er en fire kanader gås, mand. Fire skud, fire kanader. Fire pile og fire kanader. Med bue og pil. DK Waterfall Archery Import.